jeg dør, Mathias, jeg dør. Han er 6 p ham der. Sygt, han allerede dør, mand. Skaff noget bedre armor, tænker jeg lidt. Lyset skinner. Men det nytter ikke, når du ikke ser mig. Kom her. Lille fucking sær. Han dør. Godt, good job, Mathias, good job. Jeg ramte ham. Bøjse. Han har gabbel, han har gabbel. Det er ud, det er ud, det er ud. Han er TP, en lille faggot. Bare nak ham. Bare nak ham af Apex Golden der. Lort. Jeg dør nu med til sne. Hvad skal det til for? Du lukker op, men du lukker cool, men der kommer jo indenfor. Jeg skal bare lige have min pots. Kærlighed kan ikke købes for penge. Aldrig har jeg nogensinde mødt en, der kan få mig ud af mit gode skin. Jeg er død, Mathias! Det siger du hver gang, jeg ved godt. Jeg har tjent en million. Du dør nu, Mathias. Der er en krone. Jeg har drømt med et drømmejob. Døde du? Døde du, Mathias?